Hver gang vi kommer en krone i nu, får vi 3 kroner igen, og det gør vi faktisk rigtig, rigtig hurtigt. Så vi har lavet en case nu, hvor vi også kan se, at vi egentlig bare gerne vil skrue endnu mere op for vores marketingindsats. Mit navn er Daniel Møller. Jeg er stifter og ejer af Yellowbeard. Yellowbeard er en kaffevirksomhed, der leverer premium kaffeløsninger til virksomheder i hele Danmark. De udfordringer, vi havde, da vi skulle finde en ny marketingspartner, var, at vi kiggede ind i, at vi rigtig gerne ville øge volumen på nye leads, nye kunder. Vi var rigtig gode på outbound-delen, og ville rigtig gerne prøve at se, om vi kunne prøve at bygge en motor, hvor der var lidt mere predictable revenue, konstante leads, der blev med at komme ind, og også sprede risikoen i forhold til de forskellige kanaler. Fordi vi kan se, at vores kanaler performer godt, men der er også udsving i, hvad for nogen der performer på hvilket tidspunkt af året. Så vi vil egentlig bare gerne have et lidt bedre marketingmix. Som investor i flere selskaber, og vi har en struktur, og vi har nogle flere selskaber, er det rigtig vigtigt for os, at vi har tillid til vores marketingspartner. Og det er også det, der gør, at vi har valgt at rulle LaserWeb faktisk ud i flere af vores selskaber, og også kunne se det samme gode output her. Det er ret fedt, at man har et forhold, hvor man føler, at man kender hinanden, så man har, det er ikke måske bare en ekstern partner, men man rent faktisk føler, at de lige så godt kunne sidde internt. Hvis jeg skal sætte 3 ord på LaserWeb, så vil jeg sige, nummer 1 for os er resultater. Der bliver skabt resultater. Nummer 2 er, at de ting, vi aftaler, bliver der eksekveret på, og der bliver fulgt op på dem fra LaserWebs side. Og 3, super åbne og ærlige, hvilket også gør, at vi har et meget, meget tæt og stærkt tillidsbånd til dem.